hvad dukken den gjorde. Hvad var man gjorde? Ja, det er så mange ting lige på en gang, ikke også? Ja, hvis vi står og sidder der og kigger på hende alle sammen, ja. Det kommer nok, det er noget lige pludselig, så. Vi ser sådan lidt, så er hun her, ikke også? Er det okay? Okay. Ja, far, far, tag den på. Hold da op, jeg er blevet fanget af. Så skal vi se. Okay, så den på. Hvad skal vi sende på? Så kan du bare se, ja. Så sætter den her rum, og så der. Så drejer man på den der. Og så sætter man den i gear. Sådan. Sådan. Og så skal man jo trykke med foden der. Så kører den. Ja. Så du har hoppet op. Og vi flytter os. Ja, nu er vi jo flytter os. Ja. Jeg skal høre, Så skal du høre, Tryk på med foden. Så. Hele tiden. Så går det, så kører det. Så skal du dreje jo. Nej, den skal du ikke. Det kører, når du kører tilbage jo, ikke? Ja. Og så trykker du. Og du kører far og far ned. Hej, du får fælde i tæ. Så.
Nej, det går da godt nok her. Hvad så? Så kan du køre ned her. Du kan køre ned. Vi kan godt prøve at rushe banen, ikke også? Kan vi det? Hun er lige efter, hun skal huke rødspårene nu. Hun skal huke rødspårene. Hvor hun er ikke så lidt som man tror, vel? Nu passer du på, hvad hun... Det är ju så bra. Det är ja, den filmar hela tiden, för Tommy sa det att filma allt, bry detta om du får himmel och gräs eller utan det klipper hans eller liksom. Så han sa det är bättre jag håller på bara filmar eller och så. Titta han. Ja, det har jag stått med. Du måste ha en bättre tid. Ja. Det är nog för mig överraskning. Ja, men det är också vi står. Jo, det ska man inte så när med. Jag tänkte om det var närmare än på gasplän. Herregud, det lämnar jag mamma med. Nej, de stora fönstret. Det är stora. Oj. Vad ska det bli? Vad är det? Vad ska det bli? Vad ska det bli? Ja, men Eva vill ju ut på det, om det var lättare. Nej, jag tror inte vi ska där. Okej, här är det bättre. Ja, varför det kommer ju inga bilar på våren. Hallå, får jag backa tillbaka för jag kan inte. Gud, vek. Vadå? Den anden vej. Så er han stop. Det kan han ikke. Skal vi tage den ind igen? Ja. Så starter vi den. Den anden vej. Sådan her. Sådan her. Sådan.
blomkruka, Eva. Nu gick din blomkruka. Jo, men det är när det blir för mycket, det är då vill hon inte vara med. Ha? När det blir för mycket, då vill hon inte vara med. Han tjötar, han tjötar. Lägg henne nog där. Ja, men vi får gå in då. Ha? Lajsa är han inne. Ja, det er det, du styrer helt særligt. Han siger jo, hun ved ikke, hvad hun er. Han er jo Hvad er det, du skal fra? Hold dig bare til at lave noget, hva'? Jo. Ikke sidde der og kigge. Ja. Nu er jeg rødt, nu er jeg rigtig. Nu må jeg altså lige, hvad der er, der er jo saft der, hvad der har hentet. Ja. Nå, du får lidt skåle for så. Hvad? Ja, det bliver han over fra Sverige. Veronica, hun skal på Disneyland nu her i sommer. Hvornår er det sommer? Det var jo lige lidt af nogen par måneder eller sådan noget. Så nu får du ikke den med. Så skal du ned og se Mickey Mouse og... Ja, og alt dem der er. Ja. Så siger de, hej Veronica, siger de så. Nej, det skal jeg ikke. Kan de ikke det? Nej, jeg kan ikke. Vil du ikke snakke med dem? Tror du ikke, de kender dig? Ved hvad du hedder? Jeg tror, jeg ved det. Jeg tror, de har hørt det. Jeg ved, hvad jeg kan være med nu. Hvor med til det? Jeg tror, det er min vælge. Hvor skulle du da? Hvor skulle du da? Har du set det? Olle? Olle, for han har fået kaffe. Ja. Ja. Nå, nu skal vi til at komme dem i. Det var jo det hun fik efterskin, så var det jo sødt. Skeden lå jo der på hendes. Og så var det også, men det var så rød på, så skal du røre. Ja, ja. Og så hun stod liksom at jeg måtte vise han også. Ja. Så vil jeg lægge hen på stolen og sove. Jeg har taget sådan det lige så. Det var ikke dig, der skulle lægge dig. Det var bare hårdt. Det var hårdt. Ja, det var tungt. Hvor skal de sove hen? Hvor er det på med, at de jokker? Hvor er det på med, at de jokker? Kan du ikke lige kåne vand til kaffen? Fordi jeg vil godt have en kaffe der. Prøv lige at sætte vand over der. Åh, så er det kogel. Nå! Skal der kogel? Skal der kogel først? Ja, det er ikke. Det er ikke. Det er ikke. Det er kogel. Ja. Nå. Hvad er en kogel der for? Ja. Okay, knap. Jeg kan nok ikke få den der. Så er der far på. Ja, ja. Ja, da, så er kaffen klar. Så skal vi lige have en kop. Ja. Så der. Det var da mærkeligt, ikke? Hvorfor det er kopper? Oj, jag väntar vid det. Ja, tack, tack. Får jag ge en socker? Det får jag inte. Nej.
Man skal trykke på det. Ingenting, der filmer sådan. Ja, så. Og bamsen er større på. Nej, det er bare stedet. Det er en bjørn. Nå, ja, det er rigtigt. Det skal have en bamse, når de sover, ja. Ja. Det sover jeg ikke, kan regne. Det er Ula. Ja. Mm. Bare glem noget. Hjælp. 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 Nej, den går hen og vælter det sådan. Skal vi prøve at vende kigge ind til den? Den hopper op på det. Den hopper op på det. Jeg tror, jeg filmer nu. Det var til mig, du skal filme. Ja, som du prøver. Nu har han sikker, han sagde, at han ville ønske, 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 at og jeg kan fan ikke se noget til det. Men han tykker om bamsar også. Han heter bamsar. Jeg har ut mina glasögon så jeg kan... Jeg er kompis med Veronica. Det, ja, du er så duktig. Du er så duktig. Jeg ser det vad Veronica har. Det är Veronica. Den. Jag kan fan inte se henne. Vil du? Nej, det var ikke. Nej, det var. Nej. Så går jeg ikke, for jeg kan ikke se hende i billedet. Det er trænden. Jeg tager æble. Så nu tager den Veronica plejesager. At den vil lege med hende. Hvilket du? Han tog det. Du kan tro det, hun känner nog ändå att det är barn. Ja, du är så duktig. Står jag bara. Sen kan då finna vad jag vet. Jag kan inte se vem det är. Ja, det er godt. Den kan nok mærke, at du har selv en mor. Ja. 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 Det kommer med ved, Annika. Ja. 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 Jeg har blivet en af gamle, det tror jeg. Jeg har en af gamle, og jeg har en lille stille. Jeg er helt sikker. Når køren ikke går. Er din hun også, den går bare bedre? Nej, den er lille. Den lille. Ja, hun er lille. Kysser den ikke. Men skal den blinke? Ja, du må ikke spørge mig. Annika, skal den blinke? Jeg måtte ikke, hvis du for den regner der nede, så er det regnetal, eller jeg. Så har du ikke rørt noget, så filmer du. Har du så trykket på någon knapp eller noget? Nej, det er ikke. Det er bare det. Ved du hvad, Veronica? Hvordan? Så du skal finde en skattekort, så du finder en ting. Ja, men hvor er den skat? Det er den, du skal finde en skat. Men hvor er den? Den er jo i brødrelsen, tror jeg. Men det er ikke hvor den ligger. Nej, men på, hun har sat den op på bordet. Har du slukket den? Jeg kan ikke se. Jeg kan ikke se.
jeg ser ingen. Skal du gå med, eller? Jo, der er filmer. Nu går vi ut og hittar skatten. Kan du hålla den så gamle moster kommer upp? Du ska ha det, jag kan inte se det. Det är filmer. Och det var det Tommy sa, att bryr inte om det blir golv eller tak eller något, för han klipper själv sen. Ja, men det är ju hennes egen. Vi ska ju finna en skatt och ha glömt. Det var en hem. Vi ska då titta på din skattekart och ska gå efter skattekart. Här, lille vän. Her er bryggersen, mit bryggers herude. Hvad var det, der hun skete, der kunne gælde skatten? Det er hun ikke død, min lille barn. Kasser det. Her er der her i. Yippie! Var det den hon har gömt? Ska jag lyfta den eller? Jag kan se på mig. Ja, det är gott på mig. Ska jag lyfta den här brödelsen? Ja, det är brödelsen. Men du får vända och ha lite koll när han kommer. Vem kommer? Han hämtar han. Alltså jag gjorde men ja. Det var bra. Jo, men det är, jo, men det är det jag säger. Jo, han. Det hjälper. Jo, det du vet, det är så bra att du får klockan snart. Ja, det är så mycket som ska hända. Hämtar jag på kvällen? Ja, lilla vän. Ja, ja, ja. Detta var som du sa. Den vil åbne op. Den vil åbne op. Det er bare en æg. Åh, far, mor, klar, det er alt det med lige så. Nu får vi lige. Var det hunden en skat? Ja. Ja, det var æg. Ja, farfar, det var æg. Ja. Og se, den gamle, hun kan aldrig rytte. Så vil den der også. Nu går vi der. Men ska bygga nu? Ska du vara med också och bygga, Gulle? Men ska bygga nu? Ja. Aj. Varsågod, lägg mig här. Hvad spiser jeg ikke nu? Spiser du så nogen hele tiden? Ja. Skal vi tage ud? Ja, mamma har fejlet det. Nå, nu tager jeg gode lærere, så hvad? Han er så toilet. Nå. Hvis hun nu skulle ud og tisse det æg, så ikke hun når. Ja, jeg ved det godt. Det er bare, at hun kan lige komme op på den. Hvad? Den store. Nå, nej, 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 men vi kan lige spørge, nu er de jo ved at sætte sammen her. Gud, jeg sidder og venter, om det ramler noget mere. Den kører ved julen. Ja. Hvad er det for noget, Annika? Det er den her katten og fågeln. Mm. Au, du ramte min ben. Du. Mm. Ja, men det är Veronikas liksom. Ja. Det är munnen är stor. Ja, men jag vet inte var den ska sitta, Veronika. Är det ingen sån där ko eller bild eller vad du vet man kan? Der var et hul i. Ja, det står, hvordan man skal sætte den sammen. Der står. Ja. Man skal sætte den sammen, hvor der er huller henne. Hvor der er huller, der vil man godt se. Så. Åh. Oh.
Fik du et bitte nys af nogen? Jeg sidder og fotograferer fjernsynsskærmen deroppe. Jamen jeg ved ikke, så jeg kan ikke se. Hvor er mine briller? Så tager du og fotograferer dem. Har du lyst til? Jo, men nu er det som det skal, Veronica. Så. Så skal vi lyse om. Det glæder jeg over. Jeg har den her sådan i USB. Vad heter det? Bowling här också? Ja. Det är sån, katten har en bowling. Ja. Det är den ska spela bowling. Det är det katten, den har en bowling. Det är det. Ja, sådan nogen der, man vil. Jeg kan bare gøre det her. Ja, så vælter han. Og den der. Den skulle forbi der. Hey, den er så glad ved dig. Kan du se det? För jag tänkte, jag kom på det här och tänkte, jag googlade det där och så skär han upp. Ja, det är det så. Det där vaska fingren. Ja. Mm. Det var hvor man skal vaske fingeren. Ja, far ude på toilettet. Hvor er der far? Hun lurer at vaske fingeren. Ja, det er han ikke på. Jeg er på vej. Og der far ikke til at komme ud. Det skulle du se, Søren. Han er så jævla lang, som han er lille så bråkig. Skål, Jan. Skål, Jan. Ja, hon ska tvätta fingrarna. Men, nu har hon hjälpt dig. Nu är det duktig du. Jeg har skrænget helt i stumme fjernet. Kan du hjælpe mig? Han hjælpte mig. Han hjælpte mig. Skal jeg vise dig, hvordan du, den skal jo lyse, hvis du skal veje dig, hvor tung du er? Vægten. Ja, jeg har også fyrt. Nej, men jag får se vad. Nej, jag bara frågar vad du ska. Du får ta det lugnt, Konja. Ja, Veronica är lite. Nej, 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 nej. Den där är ont, va? Det är inte det. Det är inte det. Det är inte det.
Jeg skal også lige stoppe motoren igen. Så skal man have en skruetrækker for at dreje dem der. Hvis du drejer dem, så du kan tage sædet der. Og nu skal jeg bare lige op, og jeg er her nu. Ja. Jeg er hjemme ved Gårds Brøndhavn. Det er fordi, det er ungeren. Ja. Og så de... Jeg hørte dem, hvor de talte sammen med mig. Mm. Men de er inde i Brøndhavn. Ja, hen i børnehaven. Ja. Ja. Tror du, de andre børn har sådan... Har du sådan en bil hen i børnehaven? Ja, det er babyer, der går i børnehaven. Ja. Og lille børn, der går i børnehaven. Nu kører jeg hjem. Ja. Farvel. Og nu så jeg mine venner i skole. Ja, de kom med dig ud. Jeg skal i skole. Så kan de køre med dig. Ja, og nu er de i skole. Mm-hmm. Okay, nu kører jeg. Jeg skal lige komme luft til det. Ja.
Ja, okay. Hvad er det? Det er den også. Se på det. Det så kan du se. Nu kan du se hunden derinde i. Kan du se det? Må du også se på min racerbil? Ja. Det kan du lige fotografere. Ja. Ja. Så lægger jeg højere til. Den hånd her ved fødet. Ja. Så mange. Men kan du lige holde til? Ja, ja. Det kan jeg da. Ej, det skal jeg lige. Det er fordi, jeg skulle lige få selen på. Ja. Så, det må den. Hvem var det, der var kommet her? Hvad? Nu sætter du jo fast. Du skal tage selv. Du skal tage bælte, da. Det er ikke godt, men... Ah, er det ikke en bil, jeg kan køre på? Man skal køre på bilen. Så skal du dreje på den her. Og så skal vi have den her kamera. Sådan. Kun én gang. Så skal vi se. Hov, der skal du. Sådan. Så skal du dreje og køre tilbage igen jo. Hvad drejer du? Drej herovre. Drej herovre. Sådan, så skal du holde. Så bakker du. Hold. Og se, så kører vi den her vej. Så kører vi den her vej. Du skal lige vente der. Far, han kommer. Far, han kommer igen. Jeg vil tage billeder af dig. Så må du jo ikke... Sådan, ja. Så kører du derhen. Så kører vi opad igen. Sådan. Stop. Sådan. Sådan, ja. Stop. Jeg skal lige... Sælen af først. Hvad skal du trække her? Jeg mangler lige noget. Nå. Ej, det er jo, når græsset, det er...
Det er noget blød nu. Ja, det er jo. Hvor er det, du gør det, han? Okay. Ikke sådan, så kan jeg gå i stykker. Forsigtigt. Forsigtigt. Hvor er det? Så er der også speeder. Ja. Okay. Det er noget, som den kører. Nu kører jeg hen til min. Åh, det er den gale vej. Det er den forkerte vej. Ja, det er den forkerte vej. Okay. Thank you.